knude, den var et sted, hvor man ikke kunne se den. Ja. Altså hvis nu var... Ja, men vi har masser af tid, der ikke halvanden minut der. Hvis nu den sad et sted, hvor jeg ikke turde sætte mine fingre. Ja. Ja, det ved jeg ikke, om du kan regne det ud, men lige om lidt, det kan hjælpe dig lidt. Så skal du lige løfte ud her en lille smule, ikke? Og så med den anden hånd, så holder du lige den her, ikke? Også herovre med. Ja, og så holder du her, og så tager du der, og så lige lidt ned i midten dernede, ikke? Jeg skal hjælpe lidt. Ja, sådan der. Ja, det er fint. Hvad laver du? Jeg hjælper lidt. Er det sådan, man bliver magiker? Det er sådan, sådan. Okay, så står du her, ikke? Og hænderne langs siden. Du er i gode hænder. Sådan her. Nu kommer det magiske. Sådan her. Så gør vi sådan her. Stille og roligt, ikke? Det skal det her gule tørklæde jo herind. Kan du mærke noget? Nej. Du kan ikke mærke noget indtil videre. Nej, okay. Så gør vi sådan her og maser det ind og knipser. Så ser det ud som om, at det forsvinder helt. Undskyld, det var lige for at få slag i nummen. Det går rigtig godt der, ja. Se, hvis nu det her gule tørklæde var herinde mellem de to andre, så ville det være ret godt, ikke? Jo. Så ville du være imponeret. Ja, Nu stiller jeg lige mig herom. Jeg skal lige mærke, hvordan har du det herom, Sisse? Jeg løsner ikke, men jeg rører lige lidt her, ikke? Og du har det fint nok, ikke? Du skal passe ud, når du rører. Ja, så her. Jeg skal se noget. Ja, sådan der. Og her. Ja, er du klar? Nu kører vi. Så skal du lidt til side, ikke? For ellers er der ikke plads. Jeg skal lige mærke herom. Der, ja. Så skal du bare smide så glad ud, ligegyldigt hvad der sker, ikke? 1, 2, 3. Nu! Nej! Ja, det er jeg ked af. Det var ikke med vilje. Det vil du gerne lære, vil du ikke? Den er ikke meget værd. Det vil du gerne lære, vil du ikke? Jo, hvordan gjorde du det? Vi kan lige tale om lidt praktik bagefter, hvordan vi gør, ikke? Ikke Mads, eller Lars, eller John, eller... Morten, hvordan gjorde du det? Jeg hedder Henrik. Hvordan gjorde du det? Henrik, det er nogle gode tricks, du kan. Ja, er det ikke det? Den er heldigvis ikke ret meget. Nå, hej. Mads, du skal ud og lære nogle tricks, og så kan vi bare God aften, for det var da helt fantastisk. Giv mig den der. Da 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 da.